Jeg har lige mødt to skønne kvinder. Hvad hedder I? Lisbeth og Lisbeth. Lisbeth og Lisbeth. I er ikke med i de der vinterbader hernede, men hvad er det, I gør? Vi bader, fordi vi har gjort det i flere år. Ja. Fordi det bare er godt for os. Så I går bare herned? Ja. Selv uden sauna, uden omklædning? Vi er fire. Ja. Ja, fortæl, jeg lytter. Og vi plejer at svømme derhen, men nu er der is, så du er der lukket. Ja. Og om sommeren, så svømmer vi, så svømmer vi. Og tilbage igen. Ja. Vi bliver glade i loven, det her. I bliver glade. I er simpelthen... Og vi, fordi at vi ikke er med, det er sådan set ikke en... Det er bare fordi, at vi kan bedst på alle mulige tidspunkter af døgnet. Ja. Så vi bliver lidt uafhængige af, hvornår vi... vi sådan hjælper hinanden med at komme i. Ja. Det er sådan det, det handler om. Hvad giver det jer? Fortæl. Vi skal jo have inspireret hele Danmark til at svømme og bade koldt. Det giver så meget energi. Energi? Energi. Og det gør simpelthen sådan, når man kommer op, så bliver man simpelthen sådan her, bum, ud i alle kropsdele, ja, så man kan mærke, at man lever. Ja. Og det er det, der er det fede. Bader I bare én gang og så op, eller kan I godt tænke på at gå ned flere mere gang, end én gang? Ikke nu, når der er så meget is, så er det ned og op. Okay. Normalt så går vi ind til trappen, ja, over til den anden trappe. Sådan. Det er der, det der som jeg lige har vist derovre, ja, hvor der var 15 meter. Men når der bliver for koldt, så dykker vi. Ja. Og om sommeren, så svømmer vi derude. Og nu går jeg lige op og tager noget svøj på. Ja, det skal jeg. Så tager vi nogle gode svømmeture. Hey, hvor vildt. Fordi det er rart. Ja. Og så er det gode gamle veninder. Det er dejligt lige at sige hej, for vi lige hilser på hinanden. Er det hver dag? Så godt som? I weekenden hver dag. Ja. Altså lørdag og søndag. Og så et par gange om ugen. Ej, tusind tak, fordi I ville være med og fortælle det. Ja.